Millionæren besøger sin gravede ekskone efter 5 år, og hvad han opdager tager pusten fra ham, de genforærede hjerter. Den pansrede firmabils motor brølede for sidste gang, før den tag, efterlod en tyk stilhed, kun afbrudt af metallets knagen, der kølede af under den ubarmhjertige midtersol på en grusvej på Lolland. Axel Holm steg ikke ud med det samme. Han blev siddende bag rattet med knoger, der var hvid af og klemte sorte læder, og kiggede gennem forruden på det støv. Han selv havde virlet op, da han kørte hurtigt ind af grusvejen. På passagersædet lå en sepiabrunt kuvert, der rummede skæbnen for tusindvis af hektarer og den endelige afslutning på en fortid, der nægtede at dø. 5 år sine, viskede han til sig selv med en stemme brudt af den bitterhed, som ingen penge havde kunnet dulme. 5 år for at finde dig i dette hul. Axel steg ud af køretøjet. Varmen slog ham i ansigtet som en lussing. Han var iført en upåklagelig hvid linnedskjorte, der stod i kontrast til omgivelsernes ydmyghed. Rækker af grønne sukkerroemarker, der forsvandt i horisonten, og et ældre stråtækt hus, der syntes at holde sammen udelukkende ved Guds vilje. Han havde ikke taget 10 skridt, da han så hende. Signe stod med ryggen til, bøjet over en fletkur af de højeste sukkerroer. Hun havde en enkel grøn kjole med røde broderier ved halsen, som Axel genkendte med det samme. Det var samme slags håndarbejde, hun elskede så højt, da de levede i overflod i København. Men noget i hendes holdning var anderledes. Hun var langsommere, tungere. Da hun hørte skridt på den tørre jord, rettede hun sig op med besvær. Da hun vendte sig om, stoppede Axel Holms verden brat. Hans øjne åbnede sig med en blanding af rædsel og vantro. Signe stod ikke bare foran ham efter et halvt årtis fuldstændig stilhed. Signe var gravid, og det var ikke en tidlig graviditet. Hendes mave, prominent og fast under det lyse stof, råbte, at tiden var knap. Hun var mindst i 8. måned. Axel, hendes stemme var lille, men fyldt med en værdighed, der ramte ham med det samme. Hvad er det her, Signe? Axel hilste ikke. Der var ingen forspil. Hans blik faldt ned på hendes mave med en kold vrede, mens hans tanker gik tilbage til nætterne med gråd i København, til lægerne, der havde forsikret ham om, at han aldrig ville blive far, til den ensomhed, der havde skubbet ham til at underskrive en skilsmisse, der rev sjælen ud af ham. Var det derfor, du forlod mig? For at vælte dig rundt i mudderet med den første den bedste, mens jeg sank ned i arbejde? Signe følte et stik i maven. Babyen bevægede sig kraftigt, som om den mærkede fjendtligheden fra den mand, der engang var centrum for hendes univers. Hun lagde en hånd på sin lænd søgte balance og holdt Axels blik. Hendes brune øjne, der engang var fyldt med latter, var nu brønde af 1000-årig træthed. Du har ingen ret til at komme her og fornærme mig, Axel Holm. Dette sted er helligt. Min familie er hellig. Signe trak vejret dybt. Den varme luft brændte i hendes lunger. Hvorfor er du kommet? Var det ikke nok at sende skilsmissepapirerne med en chauffør? Jeg kom efter din underskrift, spyttede han, i det han med en voldsom bevægelse tog kuverten ud af køretøjet. Jonas siger, at skøderne til kystejendommene mangler, men jeg kan se, at du har haft travlt med at dyrke andre ting. Axel kom tættere på og invadede hendes personlige rum. Hans dyre parfume støttede sammen med lugten af fugtig jord og roer fra hende. Det var en voldsom kontrast mellem 2 verdener, der aldrig skulle have været adskilt. Han ville have hende. Han havde brug for at have hende, for at se hende sådan, så smuk trods trætheden, så moderlig trods fattigdommen, fik tomheden i hans bryst til at vokse. Hvem er far? Spurgte han. Hans stemme var en stolt tråd. En af bønderne heromkring, eller en af dine venner fra hovedstaden? Hvor ikke, svarede Signe. Hendes stemme rystede ikke af frygt, men af en vrede, der var holdt tilbage i årevis. Du ved ingenting. Du valgte at tro på lægernes papirer i stedet for mig. Du valgte, at din sårede mandighedstolhed var mere værd end vores løfte for en Gud. Lægerne sagde, det var umuligt, råbte Axel og mistede fatningen. De kaldte mig steril, Signe, og nu dukker du op her, lige før du skal føde, efter at du har forladt mig som en hund. Hvad vil du have mig til at tænke? At det er et mirakel. Signe lå en bitter latter, en latter, der trængte Axel til marv og ben. Hun satte koren på jorden og tog et skridt hen imod ham, ignorerede den skarpe smerte i sine hævede ankler. Hvad du tænker betyder ikke noget for mig længere, Axel. For dig er verden delt op i det, du kan købe, og det, du kan kræve. Men her på landet fødes ting af kærlighed eller af nødvendighed. Min søn har intet at gøre med dig, heller ikke med dine penge, dit efternavn eller din følelsesmæssige elendighed. Skriv under på, hvad du skal, og forsvind fra mit syn. Nu, solen er allerede på vej ned, og jeg vil ikke have din skygge over mit hus. Axel følte blodet koge. Han var vant til, at ministre, ingeniører og investorer bøjede hovedet for ham. Men Signe, kvinden han havde elsket mere end sit eget liv, behandlede ham som en irriterende fremmed. Han kiggede på hendes hænder. De var ru, med mærker efter hårdt arbejde. Hendes negn havde ikke længere glansen fra Hellerup saloner, og alligevel udstrålede hun en styrke, der fik ham til at føle sig lille. Jeg går ikke sådan uden videre, sagde Axel. Idet han sænkede stemmen, men fastholdt truslen. Hvis dette barn er bevis på dit forræderi, vil jeg vide det. Jeg vil se ansigtet på den mand, der overbeviste dig om at forlade alt.
Den eneste, der overbeviste mig om at forlade alt, var dig, Axel, den dag du bad mig om at gå, fordi du ikke længere kunne se på mig uden at føle dig mindre mand, svarede hun med en genstridig tåre, der trillede ned af kinden, hvilken hun hurtigt tørrede væk med håndtrykken. Nu går, min bedstemor er syg og har ikke brug for din millionærdramar. Axel kiggede mod det lille stråtægte hus. Han så en skygge bevæge sig bag den gamle kniblingsgardin. Noget i hans bryst vendte sig. Det var ikke kun graviditeten. Der var en hemmelighed, der vibrerede i luften. Noget, som Signe skjulte med næb og kløer. Lige da han skulle til at svare, kom et skarpt skrig fra husets indre og brød spændingen. Signe, er gødningleverandøren kommet, eller hvorfor al den råben? Så er vi ikke hjemme, og hunden er sulten. Axel rynkede panden. Den stemme var ikke bedstemors. Den var mere skinger, mere særpræget. Signe lukkede øjnene og bad himlen om tålmodighed. Øjeblikket af dramatisk konfrontation var blevet afbrudt af virkeligheden i hendes nye liv. Det er min moster Bodil, sagde Signe og sukkede. Og hvis du ikke går nu, kommer hun ud med enten en kost eller noget værre. Hendes råd. Axel rørte sig ikke. Han stod der midt i støvet på Lolland og kiggede på maven på kvinden, der juridisk set stadig var hans kone, og følte, at sandheden var lige for øjnene af ham, men at han var for blind af stolthed til at forstå den. Skæbnen havde spillet ham et puds, og spillet var lige begyndt. Oversprog og trusler. Axel nåede ikke at beslutte sig, om han skulle blive eller gå. Trædøren til stråtægt hus åbnede sig med et brag, knirkende på sine rustne hængsler. Ud af skumringen kom en lille kvinde på omkring 60 år med håret sat op i en så stram knold, at det syntes at strække hendes tanker. Hun havde ternet forklæde på, og til Axels overraskelse holdt hun ikke en kost, men en gennemblødt moppe, der dryppede på den tørre jord. Nå, se dog der, udbrød moster Bodil, idet hun fæstnede sine høgeøjne på Axels jakkesæt og derefter på hans luksuriøse firmabil. Og hvem er det, Signe? Er det bankrådgiveren eller en af de der politikere, der lover vindmøller, hvor der ikke engang er en brise? For jeg har altid sagt, at man skal ikke skue hunden på hårene, især ikke når de lugter af for mange penge. Axel blinkede forvirret. Ordsproget gav ingen mening, men kvinden havde sluppet det løs med en overvældende sikkerhed. Moster, venligst, forsøgte Signe at gribe ind, mens hun gned sig i tindingerne. Han er en bekendt fra København. Han kom bare for at aflevere nogle papirer. Bekendt. Bodil nærmede sig Axel og snusede til luften. Lugter af parfume, der koster en formue. Han ser ud til at være den, der efterlod dig med en stor mave og et knust hjerte. Ikke tale om, unge mand. Her vil vi ikke have folk, der kommer og stirrer på uvejret uden at bøje knæ. Hvad nu, hvis du bare går, hvor du kom fra, før jeg giver dig et bad ydmyghed med denne moppe? Axel, der sædvanligvis håndterede bestyrelsesmøder med jernhånd, fandt sig selv trækkende sig et skridt tilbage foran den lille kvinde. Frue, med respekt. Dette er en privat sag mellem Signe og mig, sagde Axel og genvandt sin autoritative tone. Jeg er Axel Holm. Den omtalte Axel. Bodil lå en skraldlatter, der lød som en gammel wrangle. Se dog her, byens alfahan. Men de skal vide her. Holm fra Frederiksberg, at alderdommen bringer visdom, ikke luksusbiler. Her har Signe ikke brug for deres papirer, deres penge eller deres opblæste adfærd. Hun har sin familie, og det barn, der er på vej, har mere værdighed i en tog, end de har i hele deres byggeselskab. Axel kiggede på Signe. Hun undgik hans blik, koncentreret om en plet støv på sine sko. Mosterens kommentar om babyen genantændte tvivlens gnist i forretningsmanden. Værdighed betaler ikke huslejen for denne jord, frue, sagde Axel sarkastisk og pegede på ejendommens usikre stand. Jeg har set papirerne. Dette sted skylder penge for selv luften, de indånder. Signe, hvis du skriver under på disse dokumenter, kan jeg betale din bedstemors gæld. Det er en fair handel. Signe løftede hovedet. Hendes ansigt var bledt, men hendes øjne brændte. Jeg vil ikke have din velgørenhed, Axel. Jeg vil hellere miste jorden end at miste min fred. Min bedstemor Ingrid, hviler sig, og jeg beder dig om at sænke stemmen. Hvis du kom for at købe mig, som om jeg var et af dine udbud, har du spildt turen. Det er ikke velgørenhed, det er retfærdighed, insisterede Axel og tog et skridt hen mod hende. Du er gravid, Signe. Her har du ikke engang et ordentligt hospital. Den lokale klinik er overbelastet. Hvad vil du gøre, hvis der opstår komplikationer? Vil du lade dit barn føde midt på marken bare på grund af din stolthed? Man skal ikke kaste med sten, når man selv bor i glashus, afbrød moster Bodil og trådte ind imellem dem med moppen løftet. Bekymr dem ikke om barnet, herre. Pengepunkt. Dette barn kommer med Guds velsignelse og bedstemor Ingrids hjælp, som har bragt halvdelen af landsbyen til verden. Bekymr dem hellere om deres sjæl, den har de vist pansat til djævelen. I det øjeblik begyndte Axels telefon at vibrere i lommen. Det var Jonas, hans partner og bedste ven. Axel svarede af ren refleks, idet han ønskede at undslippe Bodils granskende blik. Hvad sker der, Jonas? Sagde Axel, idet han bevægede sig et par meter væk. Axel, har du fået underskriften? Jonas' stemme lød ængstelig, næsten desperat. De japanske investorer presser på.
Vi skal afslutte den revision af de gamle ejendomme i dag. Lad dig ikke distrahere af sentimentalitet, min ven. Den kvinde forrådte dig for 5 år siden. Husk den lægeundersøgelse. Lad hende ikke manipulere dig med krokodilletårer. Axel kiggede på Signe på afstand. Hun sad på en træstol uden for huset og drak noget vand, som moster Bodil havde bragt hende. Hun så skrøbelig ud, og samtidig så utilnærmelig. Jeg er i gang, Jonas, svarede Axel lavmældt, men der er komplikationer. Signe er gravid. Der var en isnende stilhed i den anden ende af linjen. Axel kunne høre Jonas' anspændte vejtrækning. Gravid. Jonas lå en anstrengt latter. Nå, der har du det endelige bevis. Hun er ikke hvem som helst. Jeg sagde det til dig for mange år siden. Skriv under på det og kom væk derfra. Du har intet at gøre på den støvede gård. Axel lagde på uden at sige farvel. Jonas' ord, der altid havde været hans retsnor, lød i dag hule, næsten mistænkelig. Han gik tilbage mod kvinderne, og Signe rejste sig med besvær, holdende på maven. Et udtryk for smerte for over hendes ansigt, og Axel strakte uvilkårligt hånden ud for at holde hende om armen. Rør mig ikke, hviskede hun, selvom hun ikke havde kræfter til at trække sig væk med det samme. Den elektriske kontakt med hendes hud mindede Axel om årene med lykke, løfterne om at ælde sammen, duften af hendes hår om morgenen. Du ser dårlig ud, Signe. Du er bleg, sagde han, i det han ignorerede hendes afvisning. Lad os tage til byen. Jeg kører dig til et privathospital i Odense, så de kan tjekke dig grundigt. Gud forbyde det, sprang Bodil til, så de kan fylde hende med medicin og tage betaling for selv at trække vejret. En fugl i hånden er bedre end 10 på taget. Signe bliver her. Pludselig kom en gammel, ramponeret bil kørende af vejen og rejste en endnu større støvsky end Axels. Det var landsbyens læge, en ung mand med et alvorligt ansigt. Han steg ud af bilen med en slidt taske. Signe, butiksindehaveren, fortalte mig, at han så, at du var træt, sagde lægen og ignorerede Axel. Lad os gå ind. Jeg skal tjekke dit blodtryk. Du er i den sidste fase, og vi kan ikke spøge med præeklampsi. Axel følte en isnende kulde løbe ned ad ryggen. Sidste fase, præeklampsi. Ort, der ikke passede ind i hans verden af beton og stål. Jeg er hendes mand, sagde Axel og tog et skridt frem med den arrogance, hans pengepunkt gav ham. Jeg vil vide, hvad der sker. Signe stoppede ved dørtærsklen. Hun vendte sig langsomt med et blik, som Axel aldrig vil glemme. Du var min mand, Axel. I dag er du kun manden, der kommer for at tage det sidste, jeg har. Kom ind, doktor. Moster Bodil, vær venlig at give her. Hold noget vand, så han kan køle ned, og vis ham derefter vejen ud. Som hun siger, den der gaber over for meget, ender med at bide i luften, og du mistede din ret til at klemme min hånd for længe siden. Signe gik ind i huset og lukkede døren. Axel blev stående udenfor under den brændende sol med skilsmissepapirerne i hånden og en tvivl, der begyndte at æde sig ind på hans dømmekraft. Hvorfor følte han, at dette barn, denne baby, som han foragtede så meget, kaldte på ham fra sin mors mave? Kom nu, unge mand, råbte Bodil fra vinduet, mens hun rystede moppen. Stå ikke der som en salgstøtte. Du ser ikke ud som en, der er født til at bage kager, men snarerer som en mand, der har brug for et mirakel for at få det tilbage, han smed ud. Axel bed tænderne sammen. Han ville ikke gå, ikke før han opdagede sandheden, som Signe skjulte bag de strotekte vægge. For hvis dette barn ikke var hans, hvorfor følte han så, at hans eget blod kogte hver gang Signe rørte sin mave? Fortid af en spøgelse. Solen sank ned bag Lollands marker og farvehimlen lilla, en farve, der syntes præcist at afspejle Axel Holms sindstilstand. Inde i hans pansrede firmabil kæmpede airconditionanlægget mod den klæbrige eftermiddagshed, men den virkelige kvælning kom fra hans eget bryst. Han var ikke kørt. Han havde holdt parkeret i over 4 timer nogle få meter fra stenmuren, der afgrænsede Signes ejendom. Derfra, med vinduet lidt nede for at høre græshopperne og raslen fra sukkerroerne i vinden, observerede han strotekte hus oplyst af svage, gullige pærer. Hvorfor startede han ikke motoren? Hvorfor kørte han ikke tilbage til sit 5-stjernede hotel i Odense, ringede til sine advokater og krævede en juridisk udsættelse? Svaret var en klump i halsen, der forhindrede ham i at synke. Han havde set Signe, og synet af hendes runde, livsfyldte mave havde knust den isrustning, han havde iklædt sig selv i et halvt år til. I Axels tanker plagede minderne ham. Han huskede den kolde klinik i Hellerup, de steriliserede hvide lys, fertilitetsspecialistens udtryksløse ansigt, da han for 5 år siden leverede laboratorieresultaterne. Alvorlig oleospermi. Holm, det er praktisk talt umuligt for dem at undfange naturligt. Disse ord havde været en dødsdom over hans maskulinitet, en sprække i hans perfekte stolthed. Så kom Jonas' subtile manipulation, hans partner. Min ven, Signe er ung. Hun vil have børn. Hvis du ikke giver hende dem, forlader hun dig for en anden. Vær en mand og lad hende gå, før hun ydmyger dig offentligt. Og han, blind af smerte og skam, havde forvandlet tristhed til vrede, havde smidt hende ud af sit liv, overbevist om, at han frier hende, da han i virkeligheden ødelagde hende. Døren til huset knirkede og rev ham brat ud af hans tanker. En foroverbøjet, men fast skikkelse kom ud på den stampede veranda og gik langsomt ved hjælp af en udskåret træstok. Det var bedstemor Ingrid,
Signes bedstemor. Kvinden havde et gråt sjal over skuldrene og holdt i den ene hånd en rygende lerkrus. Til Axels overraskelse blev hun ikke på verandaen. Hun gik langsomt, men beslutsomt hen til den sorte firmabil. Axel steg straks ud af køretøjet, næsten instinktivt af respekt. Duften af kaffe med kardemomme fyldte den friske aftenluft. Stolthed af en tung frakke til denne lollandske varme unge mand, sagde bedstemor Ingrid med en rusten, men alligevel blid stemme. Hun rakte ham kruset. Tag den. Jeg kan høre din mave knurre herfra. Penge fjerner ikke sjælens sult. God aften, bedstemor Ingrid, svarede Axel og tog imod kaffen. Varmen fra leret brændte lidt på hans fingerspidser, men han værdsatte følelsen. Jeg ønsker ikke at være til besvær. Jeg venter bare på, at Signe kommer til fornuft med dokumenterne. Den gamle kvinde lå en blid latter, der forvandlede sig til et tørt host. Hun rettede på sit sjæl og kiggede på ham med vise øjne, der var tøjet af grå stær. Axel, du er stadig den samme stedige mand, der kom og bad om min piges hånd for 10 år siden. Tror du, at alt kan løses med papirer og underskrifter, men livet er ikke en virksomhed. Signe har ikke brug for, at du redder hende fra nogen gæld. Hun har brug for, at du holder op med at såre hende. Den pige har et hjerte fuldt af ar, som du efterlod hende, og alligevel står hun op hver dag for at arbejde jorden med den mave på slæb. Bestemmer Ingrid, de ved, hvorfor vi gik fra hinanden. Axel klemte kruset og følte behovet for at retfærdiggøre sig. Jeg kunne ikke give hende det, hun ønskede sig mest, og nu ser jeg hende på nippet til at få et barn med en anden mand. Ved hvad det gør herinde? Han slog sig på brystet, hans stemme brød for første gang i årevis. Det er beviset på, at hun straks genopbyggede sit liv, at det ikke kostede hende noget at glemme mig. Bedstemor Ingrid kiggede tavs på ham i nogle lange sekunder. Hendes øjne syntes at trænge igennem hans sjæl og led efter noget af den godhed, hun engang havde set i ham. Den, der søger i mørket, ender med at finde sine egne dæmoner, hviskede den gamle kvinde. Du spurgte hende aldrig om noget. Du dømte bare. I morgen tidlig skal Signe til kontrol på den lokale klinik. Hvis det virkelig betyder noget for dig, hvad der sker med hende, så stop med at opføre dig som verdens herre og følg hende som en rigtig mand. De svar, du søger, er ikke i de papirer, du har med, Axel. De er i hende. Uden at sige mere vendte bedstemmer Ingrid sig om og begyndte at gå tilbage til huset. Axel blev stående i mørket, drak den bitre og søde kaffe på samme tid og følte, at en afgrund åbnede sig under hans dyre sko. Næste morgen annoncerede hannigalerne dagens begyndelse, længe før solen stod helt op. Axel havde sovet i korte perioder i det tilbagelænede sæde på SUV'en. Med kroppen følelsesløs steg han ud for at strække benene. I det fjerne så han Signe. Hun var i staldområdet og bar en spand med foder til hønsene. På trods af længens anvisning om relativ hvile forstod nødvendigheden ikke recepter. Axel nærmede sig lydløst. Han bemærkede, hvordan hendes ansigt var dækket af et tyndt lag sved, og hendes vejtrækning var tung, anstrengt. Da hun forsøgte at løfte spanden over træhegnet, trådte Signe forkert. Vægten overvæltede hende baggud. Hendes ankel bøjede sig, og hun udstødte et skarpt støn, da hun mistede balancen. Signe, råbte Axel og løb med en hastighed. Han ikke vidste, han stadig besad. Han nåede lige tids nok til at gribe hende, før hun faldt bagover på den løse jord. Hans stærke arme omfavnede hendes skuldre og talje og holdt vægten af hende og babyen mod sit eget bryst. Det fysiske stød var som en kortslutning. I et evigt sekund stod de paralyseret. Signes kind rørte Axels hals. Duften af lavnelsæbe og jord fra hende fyldte forretningsmandens sanser. Et flashback ramte ham voldsomt. De var i deres gamle lejlighed i København i køkkenet. Hun havde en af hans skjorter på og lå højt, mens nogle pandekager brændte på. Han havde omfavnet hende bagfra på samme måde, kysset hendes hals, hvisket i hendes ører, hvordan de ville fylde det enorme hus med 3 eller 4 børn, der løb rundt overalt. Mindet var så levende, så smerteligt perfekt, at Axel fik tårer i øjnene. Signe, der trak vejret besværet, åbnede øjnene og mødte Axels blik for centimeter fra sit eget. Der var et øjeblik, hvor fjendtligheden forsvandt og blot lavede 5 års undertrykt længsel. Hun syntes sig smelte i hans arme et brygdel af et sekund, huskende den tryghed, denne mand plejede at give hende, men virkeligheden vendte tilbage som et piskesmælt. Slip mig, sagde Signe og skubbede ham svagt på brystet, selvom hun ikke havde kræfter til at trække sig væk med det samme. Du er stadig. Du faldt næsten, knurrede Axel og hjalp hende med at stabilisere sig, men uden helt at give slip. Hvad prøver du at bevise ved at udføre dette arbejde i din tilstand? Vil du miste det? Signes ansigt stivnede øjeblikkeligt, og hendes øjne lynede vild moderlig vrede. Tal ikke om det, du ikke ved, spyttede hun og rev sig brat løs. Hvor ikke at sige, at jeg vil miste det igen. Jeg har allerede mistet nok på grund af dig. Telefonen i Axels bukselomme begyndte at ringe insisterende og brød spændingen i øjeblikket. Det var Jonas. Ringetonen, der var eksklusiv for hans partner, virkede nu som en vulgær indtrængen. Axel tog apparatet frem, så navnet på skærmen, og Signe benyttede lejligheden til at fjerne sig og samle den væltede spand op. Ja,
svarede Axel, idet han gik et par skridt væk og strøg hånden gennem sit røde hår. Axel, hvad fanden laver du stadig på Lolland? Jonas' stemme var ikke den sædvanlige venlige partners. Der var en tydelig paranoia og desperation i hans tone. Jeg tjekkede GPS'en på firmabilen. Har du været der hele natten? Har den kvinde skrevet under, eller tigger du hende? Sænk stemmen, Jonas. Tingene er mere komplicerede, end de ser ud til. Bestemmoren er syg. Sina er skrøbelig. Jeg kan ikke bare komme og tvinge hende til at skrive under. Jeg har brug for tid. Vi har ikke tid, eksploderede Jonas i den anden ende af linjen, næsten råbende. Japanerne truer med at trække midlerne tilbage, hvis vi ikke kan bevise 100% af aktiverne inden i morgen. Axel, hør mig godt. Lad dig ikke narre hendes løgne. Den tæve bedrog dig en gang, og hun vil gøre det igen. Tag papirerne. Få hende til at skrive under og kom væk derfra. Jeg tager endda en privat helikopter derover. Jeg ankommer ved middagstid. Jeg vil selv ordne dette råd, som din svarhed forårsager. Opkaldet blev brat afbrudt. Axel sænkede telefonen og rynkede panden dybt. Jonas havde aldrig involveret sig personligt i en skilsmisse og ejendomssag. Axel fornemmede noget uhyggeligt i sin partners insisteren. En nervøsitet, der ikke passede til profilen af en kold og beregnende erhvervsadvokat. Axel kiggede mod huset, og så Signe vaske hænderne ved pumpen i gården. Puslespillet var ufuldstændigt, men Axel Holm var ikke blevet millionær ved at være naiv. Han begyndte at lugte forræderi, og det kom ikke lige frem fra hans ekskone. Midnatstrang og den offentlige klinik. Venteværelset på den offentlige klinik i Odense var en menneskemylder. Den menneskelige varme blandet med lugten af fyrretræstesinfektionsmiddel og alkohol skabte en tæt atmosfære. Snesevis af mennesker ventede på hårde plastikstole med resignation malet i ansigterne. Og midt i dette daglige danske kaos stod Axel Holm, iført designersko, der med tydelig ubehag trådte på det falmede linoleumsgulv. Ved hans side viftede Signe sig med en folder om familieplanlægning blag, men rolig, og ved siden af hende, stående som en soldat på vagt foran hovedskranken, udgjorde moster Bodil morgenens skuespil. Se her, frøken, prøv at forstå mig, sagde Bodil og slog på receptionsvinduets glas med sin pegefinger. Vi er ikke kommet for at tikke. Vi er kommet for, at min niece får hjælp. Hun har en mave, der er lige ved at springe. Vi har siddet her i 3 timer, og den der venter forgæves. Og hvis Signe føder på en af disse plastikstole, så laver jeg selv en skandale, der får hele byen til at ryste. Sygeplejersken bag glasset løftede ikke engang blikket fra sin computer fra år 2005. Hun tykkede tykkegummi med langsommelighed. Frue, jeg har allerede fortalt dem, at lægen er til operation. Der er forsinkelse. De må vente på deres tur. Alle her er alvorligt syge. For helvede med den kvinde. Bodil vendte sig mod ventéværelset og søgte allieret. Hun har mindre blod i årene end en vampyr på slankekur. Ikke underligt, de siger, at man opdrager krager, og de papper øjnene ud på en. Men her opdrager de bureaukrater, og de stjæler ens tålmodighed. Axel kunne ikke holde det ud længere. Hans løsningsorienterede forretningsmand instinkt tog kontrol. Han sprang op, rettede på sin jakke og gik mod skranken, idet han tog en tyk lederpunkt frem fra sin inderlomme. Undskyld, frøken, afbrød Axel med en dyb, autoritativ stemme. Min kone, ordet brændte på hans tunge, men kom naturligt frem, er i en høj risiko graviditet. Hun kan ikke være under disse stressende forhold. Så mig, hvor meget koster det at komme til med det samme? Hvem taler jeg med? Klinikchef? Jeg er villig til at give en betydelig donation til det sted lige nu, hvis hun bliver tilset af specialisten inden for de næste 5 minutter. Sygeplejersken stoppede med at tygge tykkegummi og kiggede ham op og ned, blinkende bag sine tykkebriller. Bodil lå en skinger latter og gav Axel et stød i ribnene, der næsten tog pusten fra ham. Her. Pengepung, spottede Bodil. Fisken dør af munden, og de glider i pengepungen. Her er de ikke på deres glaskontor. Her kan en 1000-kroneseddel kun bruges til at købe karer udenfor. Axel, for Guds skyld, gem det. Sine stemme skal igennem luften fast, men træt. Hun var rejst sig med besvær og støttede sig til stoleryggen. Her vil jeg lige. Du skal ikke komme og ydmyge folk, der har ventet siden daggry, bare fordi du ikke har tålmodighed. Gem dine penge og sæt dig ned, eller vent på mig i bilen. Jeg sagde jo, du ikke behøvede at køre os. Axel kiggede på hende afvæbnet. Han ville beskytte hende. Han ville løse problemet, som han løste alt i sit liv, med penge. Men over for Sines urokkelige værdighed føltes hans penge ubrugelige, vulgære. Han lukkede pungen og lagde den væk, slugte sin stolthed foran et helt venteværelse af mennesker, der så på ham med en blanding af mistro og morskab. Lige i det øjeblik åbnede døren til konsultationsrum 3 sig, og en læge i en hvid kittel stak hovedet ud. Signe Andersen kom venligst ind. Lettelse forover Signes ansigt. Bodil løb for at hjælpe hende med at gå, mens Axel blev tilbage og følte sig som en ubuden gæst i livet for den kvinde, han elskede. Han fulgte hende lydløst og blev stående i gangen ved den halvt åbne dør til konsultationsrummet, mens Bodil ventede udenfor,
siddende på en bænk og tog en trækårs ud af sin taske. Indenfor hørte Axel lyden af ultralysmaskinen. Babyens rytmiske swish-swish af hjertet fyldte det lille rum, og lyden sivede gennem dørsprækken til Axels ører. Det var et stærkt, galopperende hjerteslag, fuld af liv. Axel lukkede øjnene og lænede sig mod gangens kolde væg, følende en klump i halsen. Den lyd var alt, hvad han havde drømt om at have, og som skæbnen havde nægtet ham. Alt ser perfekt ud. Signe, hørte han lægen sige, hans stemme dæmpet, men klar. Fostervandet er på et godt niveau, og babyens vægt er optimal. Men på grund af din sygehistorie og den lette præeklamsi, du har, er risikoen for en for tidlig fødsel høj. Du skal holde absolut ro. Det ved jeg, doktor. Jeg lover at passe bedre på mig selv, svarede Signe. Hendes stemme lød fuld af kærlighed og lettelse. Axel nærmede sit ansigt lidt mere til dørsprækken, ud af stand til at modstå nysgerrigheden. Han ville se skærmen. Han ville se det barn, der tog pusten fra ham, selvom det ikke var hans eget. Så sænkede lægen stemmen og antog en mere fortrolig tone, der fik Axels blod til at fryse i årene. Signe, jeg vil være ærlig over for dig, sagde lægen, mens han gennemgik en tyk journal. Miraklet er ikke kun, at babyen er så sund, men at den er nået så langt. Da du sidste år bragte din journal fra København, tvivlede jeg ærligt talt på at udføre en redningsembryotransfer med nedfrosne embryoner, der var dage fra at blive destrueret af klinikken efter en skilsmisse, og gøre det i en krop, der var udsat for så meget følelsesmæssig stress. Du er en meget modig kvinde. Disse in vitro-fertilisationsprocedurer har ikke altid en lykkelig afslutning. Der var en tung stilhed inde i konsultationsrummet. Udenfor i gangen kollapsede Axel Holms verden, fragmenteredes og samlede sig igen i løbet af sekunder. Jeg var nødt til det, doktor. Signes stemme brød, afslørende en dyb og intim smerte. Det var det eneste, jeg havde tilbage af ham. Det eneste virkelige, før løgnene ødelagde mit ægteskab. Det kostede mig alle pengene fra salget af mine ting. Jeg måtte forfalske hans underskrift på klinikken, så de ikke kasserede den biologiske prøve. Men jeg vil ikke lade dem smide mit barn ud. Det er mit, og det er hans, selvom han aldrig vil vide det. Axel holdt op med at trække vejret. Hans hænder begyndte at ryste ukontrolleret, nedfrosne embryoner, redningstransfer, forfalske hans underskrift. Lægens ord og Signes tilståelse genlød i hans hoved som midnatsklokker fra en kirke. Barnet var hans. Der var ingen bonde, der var ingen elsker i byen. Signe havde aldrig forrådt ham. Hun havde reddet de embryoner, der var blevet befrugtet på den private klinik år tilbage, før Jonas greb ind i skilsmissen og beordrede ødelæggelse af det biologiske materiale. Hun bar i sin mave det barn, som videnskaben havde fortalt Axel, at han aldrig ville få. Axel tog et skridt tilbage, svimmel af åbenbaringsomfang. Skyldfølelsen ramte ham med et gosters kraft. Han havde ydmyget hende, anklaget hende for utroskab, havde efterladt hende til sin skæbne i fattigdom, mens hun kæmpede for at beskytte deres biologiske barn, arvingen til hele hans imperium, på et offentligt hospital på nippet til at kollapse. I netop det øjeblik vibrerede hans mobiltelefon voldsomt igen i lommen og brød den absolute trance, han befandt sig i. Han tog den klodset frem. En sms fra hans personlige assistent i København lyste op på skærmen. Rolem Jonas har lige tømt byggeselskabets hovedkonto. Han tog helikopteren ikke mod Odense, men mod grænsen. Dokumenterne, han vil have fru Andersen til at underskrive, er ikke for kystejendommen. Det er overdragelse af de fleste aktier til ham. Det er svindel. Her. Axel læste beskeden 2 gange med blodskudte øjne. Smerten afløstes af en primitiv, kold og beregnende vrede. Jonas havde manipuleret ham for 5 år siden med løgne om den medicinske diagnose. Han havde tvunget skilsmissen igennem for at isolere ham og forsøge at stjæle alt, mens han holdt ham distraheret på landet. Men Jonas havde begået en fatal fejl. Han havde ikke regnet med, at Axel Holm ville opdage sit livs største hemmelighed i gangene på en offentlig klinik. Døren til konsultationsrummet begyndte at åbne sig. Signe kom langsomt ud, idet hun rettede på sin trøje, uvidende om, at manden, der stod foran hende, ikke var den arrogante direktør, der var ankommet til gården for at kræve underskrifter, men en far, der var villig til at brænde hele verden ned for at beskytte sin familie. Stormen var kun lige begyndt. Kontrakten og klinikken. Døren til konsultationsrummet åbnede sig med et metallisk knirk, der i Axels ører lød som ekkoet af en guillotine. Signe kom ud i gangen på den offentlige klinik og rettede på sin strikkede uldtrøje over maven. Hendes ansigt afspejlede den kroniske udmattelse hos en, der i månedsvis har kæmpet alene mod verden, men også den urokkelige fred hos en mor, der lige har hørt sit barns hjerte. Hun vidste ikke, at blot 2 meter fra hende havde manden, der havde ødelagt hendes liv, netop genopbygget sit eget med en enkelt sandhed, der var stjålet gennem den halvt åbne dør. Axel stod paralyseret, lænet mod den halvt malede væg med hospitalsgrøn emalje, der skallede af i hjørnerne. Telefonen i hans hånd vejede som en blyblok. Beskeden fra hans assistent om Jonas' bedrageri blinkede på skærmen,
Men i det øjeblik betød millioner af kroner, aktier og virksomheden ikke en døjt. Hele hans opmærksomhed, hele hans sjæl var rettet mod Signes mave. Det er mit, gentog en guttural og rystende stemme i hans hoved. Det barn er mit. Jeg er ikke knust. Jeg er ikke steril. Hun reddede mit liv, og jeg smed hende ud. Hvad fejler du? Spurgte Signe og stoppede, da hun bemærkede den livlige farve i hendes eksmands ansigt. Du ser ud, som om du har set et spøgelse. Jeg sagde jo, at lugten af formalin og klor fra disse steder ikke var for sarte maver. Lad os gå nu. Axel slugte spyttet og følte, at hans hals var fuld af sand. Han ønskede at falde på knæ lige der, midt i den overfyldte gang med patienter, sygeplejersker og rullende senge. Han ønskede at kramme hendes ben, begrave sit ansigt i hendes mave og bede om tilgivelse, indtil hans stemme tørrede ud. Han ønskede at råbe til verden, at han skulle være far, men beskeden på hans mobiltelefon var en tidsbombe. Hvis Jonas var på vej til gården for at stjæle den manglende underskrift fra Signe, kunne han ikke tillade sig at bryde sammen følelsesmæssigt. Ikke endnu. Han skulle være klogere, koldere og mere nådesløs end manden, der havde stjålet 5 års lykke fra ham. Det er intet, lykkedes det Axel at udtale, idet han stift puttede mobilen i inderlommen på sin jakke. Jeg har bare modtaget dårlige nyheder fra kontoret. Et uheld. Hvad sagde lægen? Har du det godt? Har babyen det godt? Måden han udtalte babyen på, havde en mærkelig vibration, en ærbødighed, som Signe ikke overså. Hun kiggede mistrøjsk på ham og rynkede lidt panden. Vi har det fint. Jeg skal bare have absolut ro, hvilket er umuligt, når jeg har en millionær, der chikanerer mig i mit eget hus for at få mig til at skrive under på papir, som jeg ikke engang helt forstår, svarede hun med paraderne oppe og begyndte langsomt at gå mod venteværelset. Moster Bodil opfangede dem midt i gangen og lagde hurtigt sit træk os væk. Priset være vor herre, udbrød den gamle kvinde og slog korsets tegn. Jeg var begyndt at tro, de havde beholdt dig indlagt, min pige. Lad os komme væk fra dette fyretræslugtende skærsild, for her kommer man ind med en forkølelse og går ud med en dødsattest. Og det er pengepunkt. Lad være med at se ud, som om deres sko klemmer, og hjælp mig med at bære pigens taske, for til noget må al den fitnessmuskelmasse jo du. Turen tilbage til gården på Lolland var en plage af stilhed og spænding. Den luksuriøse pansrede firmabil kørte kilometer efter kilometer på grusvejen og virlede gyldne støvskyer op under middagsolen. På bagsædet snorkede moster Bodil fredeligt, overmandet af træthed fra morgenen og vugget af det 4-zoners airconditionanlæg. På passagersædet kiggede Signe ud af vinduet med en hånd beskyttende placeret på sin mave. Axel, der klamrede sig til rattet, blev ved med at kigge på hende med et skævt blik. Hver eneste træk i hendes ansigt, hvert suk hun tog, ramte ham med en kølleskraft. Han begyndte at lægge 2 og 2 sammen i hovedet med en computers hastighed og behandle krypterede data. Diagnosen om alvorlig oligospermi på den private klinik i København for 5 år siden. Lægen, der gav ham nyheden, var Jonas' golfkammerat. Jonas sygelig insisteren på, at han ikke skulle søge en second opinion og fortsætte med en hurtig skilsmisse for at skåne Signe for smerten ved et visnet ægteskab. Og den mest makabre detalje af alle, Holm-familiens virksomheds trust, udarbejdet af Axels bedstefar, fastslog klart, at hvis hovedarvingen ikke havde biologisk afkom inden det fyldte 4 år, ville kontrolaktierne overgå til bestyrelsen, hvor Jonas var administrerende direktør. Jonas havde planlagt det hele. Han havde opfundet en falsk sterilitet for at ødelægge hans ægteskab, sikre, at der ingen arvinger var, og selv overtage byggeselskabet. Men den forbandede slyngel havde ikke regnet med den moderlige kærlighedsstyrke. Han havde ikke regnet med, at Signe, forrådt og efterladt på gaden, ville bruge sine sidste sparepenge til at forfalske Axels underskrift og redde de nedfrosne embryoner, som klinikken var ved at forbrænde på Jonas' ordre. Hun havde udklækket Mia klædt i fattigdoms absolute hemmelighed. Axels mobil vibrerede igen. Endnu en besked fra hans assistent, bekræftet. Helikopteren landede i en mindre provinsby. Jonas kører ad landevejen mod gården. De dokumenter, han har med, er ikke for ejendomme. Det er den absolute overdragelse af deres ekskones fællesejendomsrettigheder. Hvis hun skriver under for Jonas' kontrol over de urørlige offshore-konti, der var i hendes navn under ægteskabet. Axel trådte på speederen. Vortemotoren brølede og rystede passagererne. Hør nu, sæt farten ned. Klagede Signe og klamrede sig til dørhåndtaget, forskrækket over hastigheden. Du har en gravid kvinde ombord. Du er ikke på en racerbane. Hvad er der gået i dig? Vi skal hurtigt frem, sagde Axel med kæberne så sammenbitte, at musklerne i hans ansigt syntes skulptureret i sten. Der er noget, jeg ikke har fortalt dig, Signe. Noget om Jonas og de papirer, han vil have dig til at skrive under på. Hvad har Jonas med det at gøre? Han har altid hadet mig. Han var den første til at fylde dit hoved med sludder, da lægerne fortalte dig, at Signe stoppede og bed sig i underlæben. Hun ønskede ikke at åbne det sår. Ikke nu, hvor hun følte, at det knap nok begyndte at hele. Da de fortalte mig, at jeg var steril, afsluttede Axel. Hans stemme lød mærkeligt rolig, en ro, der går forud for orkaner.
Den diagnose var falsk. Signe. Jonas betalte for de resultater. Han ville have dig ud af spillet og sikre, at jeg ikke havde arvinger, så han kunne stjæle virksomheden. Jeg har lige fundet ud af det. Signe vendte sig brat mod ham med store øjne. Det indledende chok afløstes af fuldstændig forvirring, og derefter af defensiv mistanke. Hvad taler du om? Det er vanvittigt. Lægerne på din private klinik bekræftede. Det var Jonas' læger, hans løn, hans folk. Axel så hende direkte i øjnene et sekund, og i det blik så Signe den mand, hun havde forelsket sig i, uden arrogancemasker, kun sårbarhed og rå vrede. Jeg ved, hvad du gjorde, Signe. Jeg hørte dig på hospitalet tale med lægen. Jeg ved om embryonerne. Jeg ved om redningen på klinikken, før de ødelagde det biologiske materiale. Jeg ved, at barnet, du bærer, er min søn, vores søn. Tiden frøs inde i kabinen. Signe holdt op med at trække vejret. Moster Bodil fortsatte med at snorke, uvidende om den nukleare eksplosion, der lige var detoneret på forsædet. Signe blev så bleg, at fregnerne på hendes næse stak ud som blækpletter. Hun krympede sig instinktivt sammen i sædet, trak sig væk fra ham så meget, som sikkerhedslen tillod, og dækkede sin mave med begge arme, som om Axel ville rive den fra hende der og da. Det er løgn, råbte hun med en stemme, der var revet i stykker af panik over at se sin største hemmelighed afsløret. Det er løgn. Du hørte forkert, hvor ikke at gøre krav på noget nu. Du smed mig ud på gaden. Du sagde, jeg var en hindring, at jeg mindede dig om din fiasko som mand. Du har ingen ret over ham. Jeg gør ikke krav på noget, min elskede. For Guds skyld, hør på mig. Axel bremsede firmabilen brat ind til siden af grusvejen og skabte en støvsky, der omhyldede køretøjet. Han slukkede motoren og vendte sig mod hende med øjne fyldt med tårer, fuldstændig ligeglad med, at hans jernrustning faldt i stykker foran hende. Jeg var en idiot. Jeg var den blindeste, dummeste og mest manipulerbare mand i denne verden. Jeg troede, jeg forgjorde dig fra et elendigt liv ved min side, og det eneste, jeg gjorde, var at skubbe dig ud i helvede. Tilgiv mig, Signe. Jeg beder dig. Tilgiv mig. Signe græd og rystede ukontrolleret. Den barriere, hun havde bygget op i 5 år, var netop kollapset under vægten af sandheden over det, min elskede. Hun ville slå ham, hun ville kramme ham, hun ville løbe væk. Moster Bodil vågnede forskrækket af opbremsningen og tørrede en spyttråd fra sin hage. For Guds skyld har vi ramt en ko, eller hvorfor al den gråd? Spurgte den gamle kvinde desorienteret. Axel ignorerede Bodil, strakte en rystende hånd ud og lavede den med ærbødig langsomhed på Signes hænder, der stadig beskyttede hendes mave. Hun skubbede den ikke væk. Varmen fra Axels hånd trængte igennem uldtrøjen. I det øjeblik sparkede babyen så kraftigt, at begge følte det. Det var en elektrisk forbindelse. Et blodskald, der lukkede et 5 år gammelt sår på et brygdel af et sekund. Men forløsningen måtte vente. Lyden af en kraftig motor brød stilheden på landet. I bakspejlet så Axel en sort, tonet Mercedes-Benz varevogn nærme sig, virvlende støv op i høj hastighed. Køretøjet overhalede dem til venstre, næsten strejfede dem og fortsatte i fuld fart mod bedstemor Ingrids gård, der lå kun 2 kilometer væk. Axels ansigt skiftede fra ømhed til morderisk kulde på et øjeblik. Det er Jonas, sagde Axel og startede motoren igen med blodet kogende i årene. Han er kommet personligt for din underskrift. Han er kommet for at tage det sidste, du har, for at efterlade mig på gaden og vores søn uden ar. Axel, hvad skal vi gøre? Spurgte Signe. Og for første gang i årevis lød hendes stemme ikke udfordrende, men som en del af et hold. Hun havde brugt ordet vi. Axel skiftede gear og trådte spideren i bund, jagtede forræderens støvspor. Vi skal lære den slyngel, hvad der sker. Når man roder med en Holms familie, svarede han med en mørkhed i stemmen, der fik Signes nakkehår til at rejse sig. Moster Bodil, hold godt fast og gør rosenkransen klar, for fanden er netop ankommet til jeres gård. Sammentrækninger og løgne. Da Axel endelig fik parkeret sin firmabil foran det strotekte hus, stod Jonas' sorte Mercedes allerede tværs over den jordbelagte gårdsplads og blokerede adgangen til vandpumpen som en rovdyr, der markerer sit territorium. Hønsene løb skrækslagne rundt, kaklende over den pludselige invasion. Døren til huset stod vidt åben. Axel sprang ud af køretøjet, før det stoppede helt. Signe steg ud med større besvær, tæt fulgt af moster Bodil, der mumlede forbandelser og rettede på sit forklæde, som om det var en skudsikker vest. Da de kom ind i huset, fik den scene, de mødte, Axels blod til at fryse og derefter koge ved 1000 grader. Midt i den beskedne stue, der duftede af røgelse og friskbagte brød, stod Jonas Petersen. Han var iført et italiensk designerjakkesæt i perlegrå, der stod i grotesk kontrast til de lærklinede vægge og rustikke møbler. Hans ansigt, sædvanligvis pænt og kynisk, var trukket sammen i en grimasse af desperation og arrogance. Foran ham siddende i sin gyngestol med urokkelig værdighed, sad bedstemor Ingrid. Advokaten holdt en sort lædermappe og en fyldte dem, der glimtede i middagssolen. Hør nu, frue, lad være med at spille uforstående, sagde Jonas og hævede stemmen med foragt, idet han slog papirerne med håndrykken.
Deres barnebarn skylder mig disse underskrifter fra for 5 år siden. Den skilsmisseaftale blev ikke afsluttet korrekt. Og hvis Signe ikke sætter sit navn på denne linje inden for de næste 10 minutter, sværger jeg ved Gud, at jeg i morgen eksekverer den forfaldne pant, som banken har på denne svindesti. Jeg vil lade jer sove på gaden, med den slyngel, hun bærer i maven og det hele. Hold dig væk fra hende, dit stykke skrald. Axels brøl fik de små vinduer til at vibrere. Jonas vendte sig overrasket over indbruddet, men hans overraskelse varede kun et sekund, før hans sædvanlige selvtilfredse smil lagde sig på hans ansigt. Ja, den tragiske helt kommer endelig, spottede Jonas og rettede på sine skjortemanchetter. Godt du er her, min ven. Jeg troede, at din billige sentimentalitet ville have holdt dig fast på hospitalet hele dagen. Jeg var lige ved at forklare bedstemoren her, at forretning er forretning. Overbevis din ekskone om at skrive under, og så kommer vi væk fra det hul. Jeg har et fly at nå, og investorerne venter på mig. Signe trådte frem og placerede sig mellem sin bedstemor og advokaten. Hendes øjne brændte af vrede. Jeg skriver ikke under på noget af dit, Jonas. Axel har lige fortalt mig det hele. Du er en tyv og en løgner. Du ødelagde vores ægteskab. Jonas' smil voglede et brøkdel af et sekund, men hans narcissisme tillod ham ikke at trække sig tilbage. Han lå en tør latter og kiggede ned på Axel med nedladenhed. Hvad taler den hysteriske kvinde om, Axel? Har du allerede grædt en historie om, at jeg er den onde, så hun kan tilgive dig for at have smidt hende på gaden for at være ufrugtbar? Vær venlig, min ven. Lad dig ikke fange i hendes medlidenhedsspil. Se på hende. Se godt på hende. Hun er lige ved at føde en anden mands barn. Hun er en løs kvinde, der kun vil have dine penge. Skriv under på papirerne, Signe, før jeg tager den døde jord og de magre køer, I har derude. Stressniveauet og adrenalinen var for meget for Signes udmattede krop. Jonas' giftige ord, kombineret med åbenbaringen på vejen og den kvalende varme, tog sin told. Signe udstødte et kvalt gisp og lagde begge hænder på sin prominente mave. Hendes ansigt forvrængedes af en skarp og pludselig smerte. Hendes knæ vaklede, og hun ville have kollapset mod det knuste fliseguld, hvis Axel ikke havde været der for at støtte hende. Og stønnede Signe, lukkede øjnene tæt, trak vejret i korte, uregelmæssige træk. Det gør ondt, Axel. Det gør meget ondt. Signe, rolig nu, træk vejret. Axel hjalp hende med at lægge sig på en lille sofa dækket af et farverigt tæppe. Hans hjerte hamrede. Lægens diagnose om for tidlig fødsel på grund af præklamsi lynede i hans tanker. Han kiggede på Jonas med et rent, dræbende had. Se, hvad du har gjort. Elendig skurk. Ring efter en ambulance. Hurtigt. Jonas stod ubevægelig og betragtede scenen med afsky, klamrende sig til sin mappe. En ambulance? Det er rent teater. Kvinder på landet føder i buskene. Lad dig ikke manipulere. Axel. Lad hende skrive under først, og så kan hun råbe alt, hvad hun vil. Skriv under, Signe. Det var dråben, der fik bægeret til at flyde over, men den guddommelige straf kom ikke fra Axels hænder, men fra banen. Som man så, høster man, din snot Frans, genlød moster Bodils kampråb. Ingen havde set hende gå ud i baggården. Den gamle kvinde stormede ind i stuen bærende en plastikspand fuld af sort, sæbevand og ildelugtende vand, et produkt af morgenens rengøring af svinestierne. Med et impuls, der trodsede hendes alder og gigt, kastede Bodil hele spandens indhold direkte på Jonas. Det beskidte vand gennemblødte hans perlegrå jakkesæt, ødelagde hans glatte frisurer og løb ned af hans ansigt for at gennemvæde hans dyre italienske lædersko. Chokket var så stort, at Jonas slap mappen og lod de juridiske dokumenter flyde i mudderpølen, og mødet der nu dækkede gulvet. Heks, hvad fanden er der galt med dig? Råbte Jonas og spyttede beskidt vand ud, i det han rystede hænderne i afsky og rædsel og mistede al sin eliteledelsesro. Mine sko. Du har lige ødelagt et skræddersyet jakkesæt, gamle gale kvinde. En svin er et svin, uanset hvor man sætter det, erklærede Bodil og plantede sig foran ham med den tomme spand som et skjold. Og tak hvor herfor, at jeg ikke smed kogende vand fra hønsene på dig, hør. Modebøsse. Kom væk fra mit hus, før jeg slipper hundene løs på dig. Jonas' ydmygelse fremkaldte en ufrivillig, grå latter fra bedstemor Ingrid. Selv Signe midt i smerten fra vejer slap et lille lettelsens smil, da hun så den almægtige erhvervsadvokat lugte af svindesti. Den spændte atmosfisur brød, hvilket gav Axel det rum, han behøvede for at handle. Jonas, blind af vrede, løftede hånden i en voldelig bevægelse mod moster Bodil. Jeg vil smide dig i fængsel, elendig bonde dig og hele din slægt af. Han nåede ikke at afslutte sætningen. Axels hånd lukkede sig om Jonas' hals som en stoltang. Han løftede ham op, rev ham fra gulvet, så de mudrede sko skrabedes forgæves på fliserne. Axel smækkede sin partner mod den stråtægte væg med så stor kraft, at et maleri af den sidste natvor faldt til gulvet og glasset knustes. Hende rører du ikke. Ingen i denne familie rører du igen. Ellers sværger jeg ved min søns liv, at jeg brækker din egen hals, viskede Axel med en så lav og truende stemme, at den fik blodet til at fryse.
Hans øjne var centimeter fra Jonas', der nu gispede efter luft med rædsel malet i ansigtet. Axel, min ven, formåede Jonas at stamme, idet han forgæves klamrede sig til Axels håndled, der kvalte ham. Du begår en fejl. Hun bedrog dig. Jeg ved om pengene, Jonas. Jeg ved, at du tømte byggeselskabets hovedkonti i morges. Åbenbaringen ramte Jonas værre end det beskidte vand. Hans pupiller udvides af panik, og jeg ved, at du betalte for at forfalske mine fertilitetsundersøgelser for 5 år siden. Hele tiden troede du, at du var den klogeste ved bordet, der trak i trådene for at beholde min arv, men du begik en dum fejl. Du undervurderede kvinden, jeg elsker. Axel løsnede lidt grebet, lige nok til at Jonas kunne høre sin dom. Barnet. Hun venter af mit. Det er mit blod. Det er den universelle arving til hele Holm-koncernen. De papirer, du vil have hende til at skrive under på, er ikke mere værd end muderet på dine sko, for jeg vil annullere skilsmissen på grund af bedrageri. Jeg har lige sendt mine advokater for at blokere trusten og indefryse din konti for misbrug af midler. Du er død, Jonas. Finansielt og juridisk er du intet. Med et sidste foragtfuldt skub smed Axel Jonas mod udgangsdøren. Advokaten snublede og faldt på knæ i gårdspladsens støv, ydmyget, besejret, omgivet af høns, der hakkede af hans ødelagte sko. Forsvind fra min jord, brølede Axel fra dørkarmen. Og hvis du nogensinde nærmer dig min kone, min søn eller denne familie inden for 100 kilometer, sværger jeg, at der ikke findes et sted i verden, hvor du kan gemme dig. Jonas sagde ikke et ord. Rædslen og bekræftelsen af, at han havde mistet hele sit rige af løgne, fik ham til at kravle klodset mod sin firmabil. Han startede motoren og flygtede i panik, efterladende sine mudrede dokumenter og sin knuste værdighed. Axel blev ikke for at se støvet fra køretøjet forsvinde. Han vendte straks tilbage til husets indre og faldt på knæ foran sofaen, hvor Signe stadig lå og trak vejret besværet. Hans stærke, rystende hænder tog hendes ansigt med en desperat ømhed. Det er overstået, Signe. Han er væk. Ingen vil gøre dig fortræd. Det sværger jeg på mit liv, hviskede han til hende, mens han tørrede sveden fra hendes pande med ærmet af sin linnedskjorte. Fortæl mig, hvordan har du det? Er det babyen? Skal jeg ringe til landsbylægen? Signe lukkede øjnene og koncentrerede sig om sin egen krop. Den morderiske spænding var forsvundet fra rummet, erstattet af duften af Bodils beskidte sæbe og den varme stilhed på landet. Lidt efter lidt normaliseredes hendes vejtrækning. Hun lagde sin hånd på Axels, der stadig kærtegnede hendes kind. Hendes ru berøring mødte hans bløde hud. Det falder til ro, hviskede hun og åbnede øjnene, der nu skinnede af lettelsestårer. Ikke smerte. Jeg tror, det var falske vejer. På grund af stress advarede lægen mig om, at det kunne ske, hvis jeg blev ophidset. Babyen blev bare forskrækket, og det gjorde jeg også. Axel udstødte et så dybt suk, at det syntes at frigøre vægten af 5 års lidelse. Han lagde sin pande mod hendes, lukkede øjnene og tillod sig selv at være sårbar for første gang i hele sit voksne liv. Du vil aldrig være alene igen, Signe. Aldrig mere, lovede han med en stemme brudt af tilbageholdt gråd. Jeg var en blind idiot, jeg fejlede, da du havde mest brug for mig. Og du på trods af al den smerte, jeg forårsagede dig, reddede du vores søn, reddede du vores familie. Jeg ved ikke, om et helt liv er nok til, at du tilgiver mig, men jeg sværger, at jeg vil prøve hver dag. Signe kiggede på ham. I Axels ansigt var der ikke længere den hensynsløse Magnat fra København, der var stadig ud af firmabilen dagen før og krævede underskrifter og spyttede fornærmelser. Foran hende stod manden, hun havde forelsket sig i, manden, der netop havde konfronteret sine egne dæmoner for at beskytte hende. En lille spire af håb, grøn og skrøbelig som sukkerroerne på hendes gård, begyndte at spire i hendes sårede bryst. Men før hun kunne svare ham, afbrød en høj knagende træ og et alarmerende gisp boblen af intimitet. Bedstemor Ingrid, der havde rejst sig for at nærme sig parret, tabte sin stok til guldet. Den gamle kvinde lagde hænderne på sit bryst, hendes ansigt trukket sammen i en grimasse af lynende smerte. Bedstemor, råbte Signe og forsøgte forgæves at rejse sig fra sofaen, mens Axel vendte hovedet og indså, at dagens virkelige krise ikke var forbi. Faktisk var den kun lige begyndt. Sammenbruddet. Lyden af den udskårne træstok, der ramte det knuste flisegulv, var optakten til kaos. Bedstemor Ingrid, den urokkelige matriark, der i årtier havde holdt familiens fundament sammen, faldt sammen som et gammelt træ, der endelig giver efter for tidens og stormenes vægt. Hendes knudrede hænder, vant til at pille majs og helbrede sår med gamle midler, klamrede sig til hendes eget bryst og krøllede stoffet på hendes grå kjole sammen, mens hendes læber søgte luft, der pludselig nægtede at trænge ind i hendes lunger. Bedstemor. Signe skrig rav den tæt stilhed i tu, som Jonas' flugt havde efterladt. Signe forsøgte at rejse sig fra den lille sofa, idet hun ignorerede den resterende krampe i sin egen mave, men hendes ben, der rystede af den ekstreme stress i de sidste minutter, reagerede ikke. Hun faldt på knæ på det slidt tæppe og kravlede mod den gamle kvinde med en ren og primitiv desperation. Axel blev ikke stående frossen.
Det beskyttelsesinstinkt, der havde ligget begravet under lag af kooperativ hovmod i 5 år, detonerede i hans indre med en vulkansk kraft. I 2 skridt krydsede han den lille stråtægte stue, faldt på knæ ved siden af bedstemor Ingrid og skubbede forsigtigt, men bestemt en ukontrolleret grædende Signe væk. Moster Bodil hurtigt hent bilnøglerne. De ligger på bordet, beordrede Axel, hans kommandostemme genlød med en autoritet, der ikke tålte modsigelse, men som denne gang ikke søgte at dominere, men at redde. Signe, træk vejret. Se mig i øjnene. Bliv ikke mere ophidset, ellers fremkalder du fødslen lige her. Jeg tager mig af hende. Jeg sværger, jeg tager mig af hende. Bodil for første gang siden Axel havde sat fod på Lolland sagde ingen ordsprog eller klagede. Rædslen havde slettet et hvert spor af sarkasme i hendes rynkede ansigt. Med en smidighed, der modsagde hendes alder, løb hun for at hente nøglerne og åbnede hoveddøren på vidt gab. Axel lagde sine stærke arme under bedstemor Ingrids knæ og skuldre. Han løftede hende med ærbødig forsigtighed og mærkede, hvor skrøbelig hun var som en såret fugl. Hendes vejtrækning var en overfladisk vislen, og hendes hud hærget af lollandske sol havde fået en alarmerende askegrå nuance. Hold ud, bedstemor Ingrid, venligst, hold ud, mumlede Axel, mens han bar hende ud i gårdspladsens blændende lys og følte skyldens vægt. Forlad mig ikke nu. Ikke nu, hvor jeg lige er ved at lære at være en rigtig mand. Han lagde den gamle kvinde på SUV'ens brede bagsæde. Bodil satte sig straks ind og holdt sin søsters hoved i sit skød, mens hun bad et Ave Maria i svimlende hastighed. Signe, støttende sig til dørkarmen, bevægede sig med besvær frem. Axel løb hen til hende, tog hende om taljen og hjalp hende ind på passagersædet. Der var ingen diskussion. Den lokale klinik var udelukket for en hjertenødsituation af den størrelse sorten. Axel trådte spideren i bund og virlede en enorm støvsky op, idet han kørte mod det mest avancerede privathospital i Odense. Turen på 4 minutter føltes som en evighed fanget i skærsilt. Firmabilens motor brølede og åd asfalten, mens Axel manøvrerede mellem lastbilerne med millimeterpræcision, med knoer, der var ved at klamre sig til rattet. Airconditionanlægget afkølede kabinen, men kold sved bad alles pander. På bagsædet blandede moster Bodils mumlen sig med bedstemor Ingrids anstrengte vejtrækning. Signe ved hans side holdt den ene hånd på sin hævede mave, og den anden klamrede sig til instrumentbrættet, græd tavs. Forlad mig ikke, bedstemor. Vær venlig. Forlad mig ikke, hviskede Signe. Hendes tårer faldt tungt ned på hendes ventekjole. Vi er næsten fremme. Hold ud. Axel kiggede på hende med et skævt blik. Han så den absolutte rædsel i hendes profil oplyst af eftermiddagssolen. Ensomheden hos denne kvinde, kvinden han havde svoret at beskytte ved alteret, splindrede hans sjæl i 1000 stykker. Hun havde stået over for fattigdom, ydmygelse, en skjult graviditet, og nu den mulige død af hendes følelsesmæssige anker. Alt uden at bede nogen om noget. Axels skam var så dyb, at han næsten ikke kunne trække vejret. Da de ankom til hospitalets akut modtagelse, åbnede de automatiske døre sig, og et medicinsk team, forudgående alarmeret af et opkald Axel havde foretaget undervejs, skyndte sig til med en båre. De løftede bedstemor Ingrid op på få sekunder. Sirenernes røde og blå lys udenfor blinkede og malede Signes blege ansigt, mens hun så sin bedstemor forsvinde bag dørene til chokrummet. Bodil, udmattet og rystende, sank ned i en af venteværelsets polstrede stole. Axel gik hen til receptionen, afleverede sit platin-kreditkort uden at spørge om prisen og bestilte den bedste kardiolog i regionen. Da han endelig vendte sig om, så han Signe stod foran de store glasvinduer og kiggede ud i byens trafik uden at se noget. Axel gik hen mod hende. Hospitalet, med sin hvide vægge og sin antiseptiske stilhed, var den perfekte ramme for den endelige konfrontation, de begge havde udskudt i et halvt år. Han stoppede 1 meter væk, vågede ikke at røre hende. De er hos hende nu, sagde Axel med en hæsdyb stemme. Dr. Nielsen er den bedste, hun har alt til rådighed. Jeg vil ikke spare en eneste øre, Signe. Det lover jeg dig. Signe vendte sig ikke straks om. Der gik flere sekunder, hvor den eneste lyd var airconditionanlæggets summen. Da hun endelig vendte sig for at se på ham, havde hendes brune øjne ikke vrede, men en eksistentiel træthed, der gjorde mere ondt end nogen fornærmelse. Det handler ikke om penge, Axel, sagde hun med en isende ro. Du tror stadig, at din checkbog er en tryllestav, der sletter fortiden. Tror du, at du ved at betale for den bedste kardiolog udsoner skylden for at have forladt mig til min skæbne? Nej, det tror jeg ikke. Axel sænkede blikket og slugte den kooperative stolthed, der havde dikteret hele hans liv. Han tog et skridt tættere på og krydsede den usynlige sikkerhedslinje. Signe, i dag foran den offentlige kliniks konsultationsrum faldt hele mit liv fra hinanden. Alt, hvad jeg troede, jeg var, alt, hvad Jonas fik mig til at tro, jeg var en løgn. Men den værste løgn fortalte jeg mig selv. Jeg valgte at tvivle på dig. Jeg lod mit sårede Mandego blinde mig for den mest loyale kvinde, jeg har kendt. Signe udstødte et skælvende suk og omfavnede sig selv, følende at den rustning, der havde beskyttet hende på landet, begyndte at revne. Ved du, hvad der var det værste ved den dag på klinikken for 5 år siden?
spurgte hun og vendte mentalt tilbage til sit mørkeste øjeblik. Da lægen sagde, at prøven ville blive forbrændt, fordi Holm havde beordret ødelæggelsen af embryonerne efter skilsmissen, følte jeg, at mit hjerte blev revet ud uden bedøvelse. Jeg havde ingen penge, Axel. Du havde lige smidt mig ud af lejligheden med en kuffert og 1000 kroner i lommen. Jeg måtte sælge selv de guldkreditter, min bedstemor havde givet mig, for at betale bestikkelse til sekretæren og forfalske din underskrift på samtykkeerklæringen. Jeg risikerede at komme i fængsel. Jeg ydmygede mig for læger, der kiggede på mig som en gal kvinde, der klamrede sig til fortiden. Og jeg gjorde det, fordi inde i de frosne rør var vores synd. Det var den eneste del af, der stadig var gået. Axel lukkede øjnene, og en tyk varmtår fuld af anger trillede ned ad kinden og forsvandt i hans perfekt trimmede skæg. Det var første gang Signe så ham græde siden deres bryllupsdag. Jeg vidste det ikke. Herregud, Signe, jeg vidste det ikke. Jonas isolerede mig. Han overbeviste mig om, at du kun ville have min families formue. Han sagde, at du var taget afsted med en anden. Jeg druknede mig i arbejde for ikke at føle tomheden af dit fravær, for ikke at tænke på, at min krop var defekt. Jeg troede, jeg frigjorde dig fra en halvhjertet mand. Du frigjorde mig ikke fra noget. Signes stemme steg i styrke og tiltrak nogle sygeplejerskers flygtige blikke. Du dræbte mig levende i disse 5 år på Lolland. At arbejde jorden under den brændende sol med blødende hænder. At tælle mønter for at kunne købe smugler prænatale vitaminer. At lyve for hele landsbyen om, hvem der var far til min søn, så jeg ikke blev dømt. Har du nogen idé om den ensomhed, man føler, når man ser sin mave vokse i nattens absolute stilhed? Velvidende at manden, man elsker, foragter en på grund af en dum stolthed. Tilgiv mig. Axels stemme brød helt sammen. Den almægtige byggemagnet fra København, manden der fik fagforeninger og politikere til at ryste, faldt på knæ midt i hospitalets venteværelse. Det tørre slag fra hans knæ mod det polerede linoleum genlød i gangen. Tilgiv mig, min elskede. Jeg sværger, at jeg vil bruge resten af mine dage på at forsøge at hele hvert eneste sår, jeg har forårsaget dig. Jonas skal betale med blod for hver eneste tårer fra dig. Jeg vil genvinde de 5 år, der blev stjålet fra os. Jeg vil være den far, vores søn fortjener. Jeg beder dig, Signe. Se på mig. Jeg er ikke det monster. Jeg er stadig den mand, der elsker dig. Stilheden, der fulgte, var absolut. Selv moster Bodil, der observerede scenen på afstand, holdt op med at bede med åben mund, da hun så den arrogante millionær ydmygede af den sande kærlighedsvægt. Signe kiggede på Axel, der lå på knæ. Hun så hans skuldre ryste. Hun så desperationen i hans øjne. Og den vrede, der så længe havde holdt hende oprejst, opløstes endelig og gav plads til en dyb, helbredende tristhed. Langsomt bøjede hun sig frem. Hendes ru hænder herkede arbejdet på marken, kærtegnede Axels ansigt og tørrede hans tårer. Rejs dig, Axel. Her beder man ikke til mænd, kun til Gud, sagde hun med en brudt ømhed. Jeg tilgav dig den dag, jeg mærkede vores søns første spark, for jeg vidste, at livet er større end vores bitterhed. Axel rejste sig og omfavnede Signes talje i et desperat kram, begravede sit ansigt i hendes skulder og inddåndede hendes duft. Det var en genforening af knuste sjæle, der endelig faldt på plads igen. For første gang i 5 år var de hjemme, men skæbnen, med sin ubønhørlige ironi, havde en sidste drejning i ærmet. Den ekstreme følelsesmæssige lettelse sammen med adrenalinen fra flugten, rædslen for bedstemor Ingrid og den ophobede fysiske spænding udløste et biologisk jordskælv i Signes krop. Lige det øjeblik, Axel krammede hende, følte hun et dumt klik i sit indre. Et sekund senere gled en varm væske ned ad hendes ben og gennemblødte hospitalets ulastelige linoleum. Signe udstødte et kvalt skrig og klamrede sig til Axels linnejakke med overmenneskelig styrke, idede hun borede neglene ind i hans arme. Hendes ansigt forvrede sig i en maske af ren og blind smerte. Axel, gispede hun med øjne, der var udspillet af panik, følende hvordan maven stivnede som en sten under kraften af en monumental ve, denne gang regler ødelæggende. Axel, vandet er gået vandet. Babyen kommer. Moster Bodil sprang op af stolen, som om hun var blevet stukket af en skorpion. Sankt Peter og vor fru, råbte den gamle kvinde, viftende med hænderne i luften og løbende mod sygeplejerskeskranken. Barnet er på vej. Sygeplejerske, doktor, portør, hvem som helst. Den, der sover, synder ikke, men går også glip af livet. Og dette barn kommer hurtigt for min niece føder lige her. Axel holdt hende fast og følte den indledende panik, men denne gang var der ikke plads til fejl eller frygt. Han kiggede på sin livskvindes ansigt og bar hende med stoltsat beslutsomhed i armene mod sygeplejerskerne, der allerede kom løbende med en kørestol. Åbenbaringen havde ødelagt fortiden. Nu banede livet sig vej med vold for at skrive fremtiden. Et mirakel på marken. Loftets lysstofrør får i høj fart over Signes svedige ansigt, mens sygeplejerskerne skubbede kørestolen gennem de brede gange mod fødeafdelingen. Smerten fra vejerne kom i rasende bølger, uden at give hende et pusterum, tog pusten fra hende og slettede enhver tanke fra hendes sind, der ikke handlede om det presserende behov for at presse. Ved hendes side løbende og holdende hendes hånd med urokkelig styrke, var Axel Holm.
De havde kastet en blå operationskittel over hans dyre, støvplettet jakkesæt, og en medicinsk hat dækkede hans rodede hår. Hans designersko gled lidt på det polerede guld, mens han forsøgte at holde trit med den presserende situation. Han var ikke magnaten, der gav ordre til 100 direktører. Han var en mand, der var skræmt og ydmyget over fødselens romajestæt. Træk vejret, min elskede, træk vejret med mig, gentog Axel og pressede sin pande mod hendes, hver gang stolen stoppede et sekund. Vi er her nu. Jeg slipper dig ikke. Jeg sværger, jeg slipper dig aldrig igen. Det gør ondt, Axel. Det gør alt for ondt. Det er for tidligt, råbte Signe og bed tænderne sammen, med tårer af smerte og frygt, slørende hendes syn. Diagnosen om for tidlig fødsel genlød i hendes hoved som en dødelig alarm. De brød ind i fødestuen. Atmosfæren var et organiseret kaos af maskiner, der bippede, skærme, der løste op, og den metalliske lyd af kirurgiske instrumenter. Den vagthavende fødselslæge, en mand med et roligt blik og hurtige bevægelser, vurderede situationen på under 10 sekunder. 8 centimeters udvidelse. Stressen har fremskyndet det hele. Signe, hør godt efter, beordrede lægen og placerede sig. Babyen kommer hurtigt. Du har mild præeklamsi, så vi skal have det overstået hurtigt for at undgå, at dit blodtryk stiger og bringer jer begge i fare. Du skal presse med hele din sjæl, når jeg siger det. Axel stiler bag hende, hold hendes skuldre. Du er hendes anker nu. Ottedfar trængte Axels bryst som en ren lyststråle og uddrøde de sidste rester af løgnen om hans sterilitet. Han placerede sig bag hovedgærdet af den justerbare seng. Han omfavnede sine skuldre med sine arme og lod hende læne sig mod sit bryst. Han mærkede varmen stråle fra hendes krop, den absolute spænding i hendes muskler. Jeg er her. Jeg er dit anker, min smukke. Det er dig og mig mod verden, som det altid skulle have været, viskede Axel i hendes ører og kyssede hendes svedige tinding. Nu Signe, pres hårdt, instruerede lægen. Signe lukkede øjnene, knyttede hænderne om Axels hænder og udstødte et gutturalt skrig, der kom fra dybet af hendes indre. Det var en mors skrig, der havde kæmpet i 5 år i ensomhed, der havde udholdt ydmygelse, fattigdom og udmattende arbejde for at beskytte livet, hun bar i sig. Det var et kampråb, et råb om befrielse og en absolut triumf. Axel holdt vejret med hver pres, sendte hende al sin energi, holdt hende, når hun følte, at hun ville besvime, viskende ord om ubetinget kærlighed til hende. Smerten var enorm. Rummet lugtede af blod, sved og råt liv. En gang til Signe, jeg kan allerede se hovedet. Det kommer perfekt. Pres, pres. Med en sidste titanisk hjerteskærende indsats, der syntes sig rive selve tidens væv i rummet, pressede Signe med alt, hvad hun havde tilbage. Hun følte den lynende lettelse, presset forsvinde pludselig, erstattet af menneskehedens ældste mirakel. Og så lyden, en skarp, høj og vibrerende gråd fyldte fødestuen. Det var ikke en svag klønk fra en for tidligt født baby, det var en ny livsstærke krav, der krævede sin plads i verden. Fødselslægen holdt den lille indhyllet i væsker og tørrede ham hurtigt med et steriliseret håndklæde. Axel holdt op med at trække vejret. Hans knæ svigtede, og han ville være faldet, hvis han ikke havde klamret sig til sengen. Han kiggede på barnet, der spjættede i lægens hænder, hørte hans lunger fyldes med luft, så hans røde hud og hele verden holdt op med at eksistere. Hele hans finansimperium, hans glaskontorbygninger i København, hans bankkonto, alt var støv sammenlignet med det vidunder, han havde foran sine øjne. Hans synd, hans kød, hans levende blod. Universet havde givet ham tilbage, hvad han troede var tabt for altid. Det er en stærk og sund dreng, Signe. Tillykke, mor og far, sagde lægen, smilende og placeret med en dygtig bevægelse babyen direkte på Signes bare bryst, hud mod hud. Signe brød ud i ukontrollerbar glædegråd og strøg babyens mørke hoved med rystende hænder. Den nyfødte genkendte hjerteslaget, der havde vugget ham i 8 måneder på Lollands marker, og hans gråd forvandlede sig til en rolig mumlen. Axel viskede Signe og kiggede på ham med tårerfulde øjne. Se din søn. Se ham. Han ligner dig. Axel gik rundt om sengen, hans hænder rystede så meget, at han knap kunne styre dem. Han strakte en finger ud, og den nyfødte klemte instinktivt sin lille hånd om sin fars pegefinger. Grebet var overraskende fast. I den berøring lukkede Axels betændte egosår, løgnen om hans og Jonas potvungne mindre værd, så for evigt og helede med den rene kærligheds styrke. Han faldt på knæ ved sengen, kyssede Signes pande og derefter sin søns lille hoved, græd uhæmmet, renset af en ny chance. De følgende timer forløb i en tåre af forløsning, men Signe hvilede sig i en luksuriøs sygeplejesuite, som Axel havde bestilt. De gode nyheder kom væltende. Kardiologen kom ned for at informere om, at Betstemmer Ingrid havde overlevet det akutte hjerteanfald. Det hurtige indgreb havde forhindret større skader, og den gamle kvinde, stærk som et egetræ fra den danske mark, ville vågne om nogle timer. Samtidig faldt antagonistens løgnåden sammen med samme hastighed. I gang modtog Axel opkald fra sit juridiske team i København. Anholdelsesordre for virksomhedsbedrageri og forfalskning af medicinske dokumenter var udstedt.
Jonas Petersen var blevet anholdt på landevejen i et forsøg på at flygte mod grænsen med indefrosne konti og hans omdømme ødelagt. Retfærdigheden, ommen forsinket, var ankommet med jernnæve. Et par dage senere oplyste morgensolen hospitalets værelse. Signe sad i sengen og ammede lille Emil. De havde besluttet at kalde ham det, hvilket betyder Guds gave. Axel sad ved siden af hende, uden sit direktorjakkesæt iført en enkel skjorte med mørke rande under øjnene, men han så yngre og mere levende ud end i det sidste årti. Han tegnede i en notesbog planerne for at bygge Lollands mest avancerede lokale sundhedscenter lige på markerne ved gården, så ingen kvinde igen skulle gennemgå det, som Signe havde lidt. Døren til værelset åbnede sig med et brag, og moster Bodil kom stormende ind, fulgt af 2 sygeplejersker, der forgæves forsøgte at stoppe hende, fordi det ikke var besøgstid. Bodil havde en enorm kur dækket med et broderet stofserviet, hvorfra der strømmede en herlig duft af friskbagt rugbrød og boller med kanel. Gå af vejen, unge damer, for den, der ikke taler, hører Gud ikke. Og hvis jeg ikke kommer og ser min nervøs barnebarn, får jeg et hjerteanfald, annoncerede Bodil og plantede kurven på natbordet. Hun gik hen til sengen med fugtige, strålende øjne. Hun kiggede på babyen, der så fredeligt i Signes arme, og derefter på Axel. Den gamle kvinde sukkede, tog et lommetørklæde frem fra sit forklæde og tørrede en tår væk. Nå, pengepunkt, jeg mener. Holm, rettede Bodil sig med et ægte smil, der oplyste hendes rynkede ansigt. De siger, at et træ, der vokser skævt, aldrig retter sin stamme ud. Men når jeg ser den smukke duk, som Gud har bragt os, og ser, hvordan de smøgede ærmerne op, da det blev svært, tror jeg, de bare var dårligt plantet, min dreng. Axel smilede, et bredt, ægte smil uden arrogance. Han rejste sig, og til den gamle kvindes overraskelse omfavnede han hende varmt og stærkt. Bodil stivnede et sekund, uden at vide, hvad hun skulle gøre, før hun klappede ham klodset 2 gange på ryggen. Tak, moster Bodil. Tak for at tage vare på hende, da jeg var en idiot. Jeg har dit ord på, at denne familie aldrig mere vil sulte eller frygte. Gården bliver, hvor den er, men vi vil gøre den til Lollands mest blomstrende familievirksomhed. Bedstemmer Ingrid får sin nye gyngestol i mahogny, så hun kan se sit oldebarn vokse op. Det må de hellere, unge mand, svarede Bodil og rettede på sin knold for at skjule sine følelser og rydde sin hals. Og tag pengepungen frem, for den, der har mest spyt, spiser mest rugbrød. Og dette barn skal have en dåb med sild, folkemusik og fest, så det kan høres helt til København. Signe udstødte en krystalklar latter og lænede hovedet mod Axels skulder, som igen havde sat sig ved hendes side og lavet sin arm beskyttende omkring hende og Emil. Babyen sukkede i søvne, indhyllet i sin forældres varme. Uden for vinduet åbnede Lollands blå himmel sig hvid og klar og fjernede stormens sidste skyer. Axel Holm var ankommet til disse marker for at få en ekskones underskrift for at afslutte en handel. Og midt i støvet, muderet og den mest overvældende sandhed, i hans eksistens havde han fundet den eneste rigdom, som penge aldrig kunne købe. Tilgivelse, en mors uovervindelige kærlighed og selve livet, der bankede i hans arme. Fortiden var begravet, og fremtiden, strålende som solen over sukkerroerne, var kun lige begyndt. Kærlighedens høst. Epilog. Duften af stegte sild, der ristede i enorme lærkrus, blandede sig med den søde aroma af friskbagt rugbrød og den fugtige jord, hvilket skabte en tyk og festlig atmosfære, der dækkede hele gården på Lolland. Der var gået præcis et år siden den skæbnesvangre eftermiddag, hvor Axel Holm ankom og virlede støv op med en skilsmissekuvert under armen. I dag kom støvet, der virlede op på grusvejen fra naboernes biler, landsbyens landmænd og læger, der ankom for at fejre lille Emil Holm Andersens dåb og første fødselsdag. Gården var ikke længere den samme, og alligevel var dens essens intakt. Axel havde holdt hvert eneste af sine løfter. Den gæld, der kvalte familien, var forsvundet samme dag. Jonas Petersen blev overført til et højsikkerhedsfængsel i København, hvor han stod over for en dom på 15 år for virksomhedsbedrageri og forfalskning af dokumenter. Men gårdens virkelige forvandling lå ikke i de investerede penge, men i det liv, der nu spirede fra den. Sukkerrøgmarkerne var blevet udvidet, finansieret af en landbrugstrust, som Signe administrerede med fast hånd, og blot 2 kilometer væk opererede det hvide, moderne Bedstemmer Ingrid Sundhedscenter for fuld kapacitet og tilbød gratis pleje til gravide kvinder i regionen. Midt på gårdspladsen, under et telt prydet med kilometerlange farver i flagelander, var moster Bodil operationsleder. Hun var iført en blomstret kjole, der ifølge hende fik hende til at se 10 år yngre ud, og viftede med hænderne i luften, dirigerende de tjenere, der arrangerede klapstole. Se, mine venner, vær forsigtige med de borde, I sætter dem ikke i en svinesti, råbte Bodil og rettede et silketørklæde over skuldrene. Og så til folkemusikorkestret, at de skal stemme deres instrumenter for den, der sover, synder ikke, men går også glip af livet. Og i dag vil jeg have dem til at spille så højt, at helgenerne kommer ned for at drikke en snaps med os.
Bedstemor Ingrid, siddende i skyggen af et frodigt avocadotræ i sin nye håndskårne mahogni gyngestol, lå en blid latter. Hendes hjerte var helet, styrket ikke kun af de bedste kardiologer, Axels penge kunne betale, men af den ufejlbarlige medicin i at se sit oldebarn løbe klodset rundt på gårdspladsen. Lille Emil, iført en hvid linnedragt, jagtede en forvirret høne og lå højt med den renhed, som kun elskede børn har. Axel observerede scenen fra verandaen til det udvidede hus. Han bar ikke længere italienske designer-jakkesæt eller sit ur til 500.000 kroner. Han var iført behagelige jeans, arbejdsstøvler og en let bomulskjorte med ærmerne smøget op. Hans ansigt havde mistet den iskolde hårdhed fra den hensynsløse direktør. Spændingslinjerne omkring hans mund var blevet erstattet af rynker, der var karakteristiske for en mand, der ofte smiler. Da han så Emil snuble og falde, løb Axel ikke alarmeret hen. Han observerede, hvordan barnet blinkede overrasket og derefter rejste sig, børstede sine buttede hænder rene, klar til at fortsætte sin jagt. Axels bryst svulmede af en så enorm stolthed, at det næsten gjorde ondt. Hver gang han kiggede på sin søn, fornyedes mere klædt. Han huskede nætterne i ensomhed i København, hvor han troede, han var en defekt, steril, ufuldkommen mand. Og nu var hans blod hans arv, her løb frit under Lollands sol. Tynde, varme arme omfavnede Axels talje bagfra. Signe lagde hagen på sin mands skulder. Hun var iført en cremefarvet linnekjole med et diskret blåt broderi, og hendes mørke hår faldt i løse bølger ned ad ryggen. Hun udstrålede en absolut fred. En fred som en kvinde, der havde gået gennem ilden og var kommet sejrig ud. Hvis du bliver ved med at se på ham sådan, slider du ham op med øjnene, hviskede Signe og kyssede Axels hals. Axel vendte sig om og omfavnede hende, trak hende ind til sit bryst. Den fysiske kontakt mellem dem havde ikke længere den desperate trang fra genforeningen. Nu var det et konstant tilflugtssted, et trygt hjem bygget på fundamentet af absolut tilgivelse. Jeg kan stadig ikke tro det, Signe, svarede Axel og strøg sin kones kind, fortabt i hendes dybe brune øjne. For et år siden holdt jeg parkeret derude, døende havde en overbevist om, at livet havde spyttet mig i ansigtet. Og se os nu. Du gav mig den familie, jeg selv forsøgte at ødelægge. Du reddede mig for mig selv. Signe smilede, et smil fyldt med den gamle visdom fra kvinderne i hendes slægt. Hun løftede en hånd og strøg Axels skæg. Jeg reddede dig ikke, Axel. Din evne til at andre redde dig. Enhver mand med magt kan ødelægge ting, kan knuse andre med sine penge, men det kræver en rigtig mand, en modig mand, at falde på knæ, bede om tilgivelse og starte forfra. Du genopbyggede dette hus. Du byggede en klinik, så ingen anden kvinde skal gennemgå det, jeg gik igennem. Manden, der knuste mit hjerte for 5 år siden, eksisterer ikke længere. Manden, jeg er foran mig, er min søns helt. Signes ord var en endelig balsam for Axels sjæl. I månedsvis, på trods af den tydelige lykke, havde en skygge af skyld forfulgt ham om natten. Men at høre hende udtale disse ord slettede et hvert spor af mørke. De forsiglede øjeblikket med et dybt, langsomt kys fuld af løfter, fuldstændig ignorerende det festlige kaos omkring dem. Epper, mange kys og lidt bøn. Moster Bodils rungende stemme brød den romantiske boble, idet hun dukkede op ud af det blå med en bakke fuld af glaskopper. Det er en dåb, ikke en CBOP'er kl. 21. Adskil jer et øjeblik i turtelduer, for far Frederik er ankommet, og faderne venter i landsbykirken. Kom nu, herr Holm. Tag ikke barnet, før han bliver dækket af støv i sin hvide dragt. Den, der klæder sig i guld, stoler på sin skønhed, men den, der klæder sig i hvidt, må vaske i hånden. Axel lå en ren og rungende latter. Han sprang 2 trin ned ad trætrapperne, løb ud i gården og løftede Emil op i luften, hvilket fremkaldte et glædeshyl fra barnet. Han placerede ham på sin brede skulder og gik tilbage mod Signe, idet han rakte hende sin fri hånd. Ceremonien i den lille landsbykirke var intim og dybt følelsesladet. Da præsten hældte velsignet vand over Emils hoved, udvekslede Axel og Signe et blik, der indeholdt 1000 udtalte ord. Tårer trillede frit ned af den københavnske forretningsmands kinder. Denne gang var det ikke tårer af vrede eller desperation, men af overvældende taknemmelighed. Foran alteret, omgivet af hvide blomster og levende lys, underskrev familien Holm Andersen en ny pagt med livet, en hvor moderne kærlighed havde besejret virksomhedsintriger og pengenes hovmod. Da de vendte tilbage til gården, brød festen ud i al sin danske pragt. Folkemusikorkestret begyndte at spille. Landsbyens kvinder serverede rygende tallerkener med sild og kartofler, og snapsen gik fra hånd til hånd. Bedstemor Ingrid modtog kram fra naboerne fra sin gyngestol, med øjne, der strålede tilfredshed over at se sin familie fornet og blomstrende. Midt på eftermiddagen, da solen begyndte at farve himlen i orange og violet nuancer, bad Axel om ordet. Han tog en mikrofon forbundet til en gammel højtaler med Emil sovende fredeligt i sin venstre arm, hans lille hoved hvilende mod sin fars bryst, lige over hans hjerte. Gæsternes mumlen dæmpedes gradvist. Tak til alle for at være her i dag, begyndte Axel med fast, men følelsesladet stemme.
For et år siden kom jeg til denne jord og troede, at jeg var verdensherre. Jeg troede, at min succes blev målt i bankkonti og glaskontorbygninger. Men denne jord og den ekstraordinære kvinde, der blev født af den, lærte mig den største lektie i mit liv. Axel kiggede på Signe, der stod ved siden af Betstemmer og Ingrid, og så på ham med en kærlighed, der tog pusten fra ham. De lærte mig, at den sande rigdom ikke er den, man kan gemme i en bank, men den, man kan holde i armene, fortsatte han og sænkede blikket mod Emils sovende ansigt. Signe beviste over for mig, at en mors kærlighed er en kraft, der kan trodse videnskaben, overvinde ondskab og udrette mirakler midt i ingenting. Jeg mistede 5 år af mit liv på grund af stolthed, men i dag sværger jeg, at jeg vil bruge resten af mine dage på at sikre, at min kone og min søn aldrig mangler et smil. Jeg skåler for familien, for anden chancer og for de danske kvinders urokkelige styrke. Gæsterne brød ud i øredøvende klapsaller. Folkemusikorkestret spillede en triumferende fanfare. Signe gik hen til Axel med glædestår i øjnene og omfavnede ham, og dannede et beskyttende skjold omkring deres sovende søn. Lige da øjeblikket syntes at have nået sit perfekte følelsesmæssige klimaks, rev moster Bodil mikrofonen ud af Axels hånd, hvilket fremkaldte en bølge af latter blandt de tilstedeværende. Nå, meget fine ord. Her, Holm, udbrød Bodil og tørrede en snigende tår væk, før hun genvandt sin autoritative holdning. Men som man siger, tomme tønder rumler mest. Nej, vent, sådan var det ikke. Og jo, gerninger tæller mere end ord. Og dagens bedste gerning er, at sildene bliver kolde, så mindre tale og mere mad, for fyldte maver giver glade hjerter. Og i den familie har vi masser af hjerter at dele ud af i dag. Den generelle latter genlød i hele Lollandsdal. Axel, holdende sin søn og omfavnende sin hustrus talje, kvinden han elskede vanvittigt, kiggede mod horisonten, hvor de grønne sukkerroer vejede i eftermiddagsvinden. Fortiden med sin løgne og sin smerte var begravet under den samme frugtbare jord. Stormen var forbi, kærlighedens høst var ankommet, rigelig og evig. Og for første gang i sit liv vidste Axel Holm, at han var den rigeste mand i universet.